And first offering is fouled off. Well, Singy, one of the smallest guys in all of baseball, but the rest... Så er det igen tid til at finde sit fodfæste, tage godt fat om battet, og så se bolden flyve ud over de grønne sletter. Vi er klar til det helt store show i MLB The Show 23. What a career he's put together. He swings and hits a fly ball, center field. Marsh snags it on the run. Om det er det helt store show, det skal vi nok finde ud af, men gameplayet er hurtigere og mere dynamisk, end det var i 22-udgaven, og det er en rigtig god ting. Og også alle de nye animationer, man har annonceret, har gjort rigtig meget godt for gameplayet. Så det tegner rigtig godt. Line drive, that's a base hit. Just kind of slice that one into center. De nye gameplay-elementer kan især mærkes, hvis man styrer hele holdet, som man for eksempel gør i Franchise Mode eller i Diamond Dynasty, hvor spillerne nu kaster sig efter bolden langt mere, end de gjorde før, og gameplayet føles ikke længere så fastlåst. Selv base running, som efter min mening altid har været spillets svageste punkt, føles meget bedre og mindre frustrerende, da styringen virker mere responsiv. Det gælder dog desværre ikke alle game modes eller alle positioner. For eksempel er spiloplevelsen, hvis man er sin hjemmelavede spiller, er infielder, ret meget den samme, som den var i tidligere udgaver. Sidste års cover-atlet Shohei Ohtani havde en forrygende sæson. Men manden er også et vanvittigt atlet, som spiller flere positioner i en forrygende kvalitet. Pitcher, hitter, outfielder, han gør det hele. Tænk, at man kan være en af de bedste pitcher i ligaen, og så i samme sæson være den, der har givet bolden den hurtigste udgangshastighed, efter man har slået til den med battet, og så også være den, der er løbet hurtigst hen til første base. Hans sæson kulminerede i World Baseball Classic, hvor han førte det japanske landshold til den helt store triumf. Og alle vigtige øjeblikke fra den turnering kan man genopleve ret så omfangsrigt i Diamond Dynasty. MLB The Show's online game mode, hvor man bygger sit helt eget hold ved at samle spillerkort. Årets coveratlet er Just Chisholm Jr., og selvom den unge mand havde lidt skadesproblemer i sidste sæson, så kan man da kun håbe på, at han også får et forrygende år. Baseball gave us jazz. Road to the Show, hvor man styrer sin egen selvlavede spiller, er næsten uforandret, og præsentationen i spillet, for eksempel når man bliver draftet eller har samtaler med sine holdkammerater, er der desværre ikke gjort noget særligt ud af. Men ellers har alle dele af spillet, uanset om det er online eller offline, fået en kærlig hånd, og mange af systemerne virker mere gennemtænkte og overskuelige end før. Drops into the glove, two down. Det største nye, udover det forbedrede gameplay, er den game mode, der hedder Negro Leagues. Og den er virkelig god. Der var jo en tid i den amerikanske historie, ja faktisk en ret lang tid, hvor det fineste professionelle baseballselskab var forbeholdt mennesker med hvid hudfarve. Og hvad gør man så, hvis man er virkelig god, men ikke må være med i deres liga på grund af sin hudfarve? Rigtigt, man laver bare sin egen liga. Og disse Negro Leagues blev meget populære og havde nogle meget store stjerner, hvor nogen heldigvis fik muligheden for at spille i MLB selv, efter den såkaldte farvebarriere blev brudt af Jackie Robinson i 1947. These are the legends. These are their stories. This is the Negro Leagues. Således følger vi disse ligas helt store stjerner og mest prægende personligheder. Og det er faktisk lavet rigtig godt, hvor mange af spillernes helt særlige træk er fastholdt i glimrende animationer, og det føles meget unikt og anderledes. For eksempel pitcheren Satchel Paige, som var kendt for at skifte mellem en grotesk langsom og en meget hurtig afvikling af sit kast. In the air right field, he's under it, makes the grab and that'll end the inning. Man bliver præsenteret for nogle af sportens helt store helte, hvor mange i deres levetid aldrig fik den sportslige anerkendelse, de måske burde have haft, og mange af dem har de fleste nok aldrig hørt om. Men her hyldes de altså på en helt fantastisk og gennemført måde, hvor det er godt fortalt, gerne med lidt humor og suppleret med gamle filmklip. En god blanding af historiske fortællinger og spændende udfordringer.
Taylor stands in now and watches strike one. Bunting, and it's in the air. And Satchel hauls it in for the out. Two away. Selvom spillet ligner sin forgænger ret så meget, og nogle af game modes slet ikke har forandret sig, så er MLB The Show 23 klart den bedste titel i serien indtil nu. Og det nye, mere dynamiske og hurtigere gameplay gør spillet også langt mindre frustrerende, og alle skridt, man har taget, går i den rigtige retning. Det er måske ikke et home run, men bolden den flyver rigtig, rigtig langt i år. Satchel was likely born into the early to mid-1890s in Mobile, Alabama. And so that birth record was typically kept in the back page of the family Bible. And according to Satchel, the goat ate that page out the Bible.